I Danmark er der ca. 69.000 km vandløb, hvoraf Miljøstyrelsen overvåger ca. en tredjedel af vandløbene for at finde ud af, hvordan de udvikler sig og hvordan den økologiske tilstand er, og om vandløbene lever op til nationale målsætninger. En af de ting, Miljøstyrelsen undersøger, er forekomsten af vandplanter. Hvert år undersøger Miljøstyrelsen et større antal stationer over hele landet, og altid i sommerhalvåret, hvor plantevæksten er størst, og inden en eventuel grødeskæring. Planteundersøgelserne udføres efter en fast procedure med flere elementer, som er nøje beskrevet i en teknisk anvisning. Der anvendes altid det samme udstyr og metode, så data er sammenlignelige stationer og år imellem. Afhængigt af vandløbets bredde udlægges der på hver station et antal tværgående transekter langs 100 meter af vandløbet. Samme strækning som ved tidligere undersøgelser. Transektet markeres med en snor fra bred til bred. Hvert transekt opdeles fra bred til bred i kvadrater. Antallet og størrelsen af kvadraterne er afhængig af henholdsvis vandløbets bredde og om undersøgelsen kan gennemføres med vadning eller der skal bruges båd. Miljøstyrelsens medarbejdere begynder altid planteundersøgelsen med det mest nedstrømsbeliggende transekt. Opvirvling af sand og mudder forstyrrer derfor ikke undersøgelsen af transekter. 20 cm. Fint sand. Fint 20 cm. I hvert kvadrat måles dybden, og alle de planter, der er rodfæstet i vandløbet, registreres. Også mosser og trådalger registreres. Ude i vandet anvendes en vandkikkert for at undgå generende reflekser i overfladen. I nogle vandløb kan der være omkring 50 forskellige plantearter på en 100 meter lang strækning. De fleste af dem vil typisk være arter, der vokser på vandløbets bredder. Flere arterne kan vokse både på land og i vand. Hvis der findes planter, som ikke umiddelbart kan artsbestemmes i felten, tages en prøve med hjem til bestemmelse. For hver planteart skønnes den procentuelle plantedækningsgrad i hvert kvadrat. Og Miljøstyrelsens medarbejdere vurderer strømforholdene og den dominerende bundtype, om det er mudder, sand, grus eller sten. I store og dybe vandløb kan det være nødvendigt at lave undersøgelsen fra båd. I disse vandløb anvendes samme metode som i de mindre vandløb, hvor der kan vades, blot er kvadraterne større. Nogle vandløb kan være så dybe eller uklare, at det er nødvendigt at bruge en langskaftet rive og at tage vandplanterne op i båden til artsbestemmelse. Endelig registreres det, om vandløbet eller dele af det ligger i skygge fra træer eller buske. Beskygning har afgørende betydning for vandplanternes forekomst og vækst, og kan betyde, at der ikke findes nogen vandplanter på hele eller dele af den strækning, der undersøges. Alle registreringer for undersøgelsen bliver løbende noteret og ender i en database. Sammen med andre data, som blandt andet smådyrsfagne og fiskebestand, giver undersøgelsen et samlet billede af vandløbets tilstand.